ærter. Nu skal jeg til at koge kikærter, og jeg tager min kikærter her, som har været blød over nat i køleskab i rigeligt med vand. Ikke noget salt, ingenting. Bare helt almindeligt vand og masser af det, for de udvider sig rigtig meget. Og det vigtige er, at man tager det her vand, det har stået blød i, og får det drænet fra. Det kan du ikke koge i, og det gælder også, når du udbløder bønner og alt muligt andet. Og så skyller jeg bare lige kort kikærterne. Således her. Drypper dem lidt af, og op i gryden med det. Og så skal de koges i 3 gange vand i forhold til, hvor mange kikærter jeg har. Så 1 gang kikærter og 3 gange vand. Sådan der, og så skal de koge i 45-60 minutter, men læs altid på pakken, når du er i gang med sådan nogle ting, for der kan være forskellige kogetider. Jeg koger mine kikærter i usaltet vand. Jeg kan altid smage min ret med kikærter til senere, så der sparer jeg simpelthen på saltet. Men kikærter har jo en ret neutral smag, så man kan altså godt lege lidt her med at give det noget power et andet sted fra. For eksempel med chili, hvis man er til det spicy. Ingefær, hvis man går sådan lidt Asian i det. Sådan en skive økologisk eller usprøjtet citron er også sindssygt god til at give noget friskhed til retten. Og tørre krydderier er altså også rigtig fine. Spidskommen, for eksempel fennikel, kunne også være en god idé. Et fedt hvidløg giver også noget fed dybde. Og så er naturligvis friske krydderurter, der er også federe at koge med. Så det får noget mere power, noget mere smag, og du selv kan designe helt præcis, lige præcis, hvordan du vil lave dine kikærter. Og så er det altså også en rigtig fed idé, at når du har kogt indtil der måske er 5-10 minutter tilbage, så tilsæt nogle grøntsager, hvis du nu skulle bruge det i en ragu eller noget andet. Så man lige koger dem med til sidst, så grøntsagerne ikke bliver kogt helt i smadret, men så er det altså også med til både at give smag og gøre retten sådan mere lækker. Så virkelig mange muligheder for at variere over kikærter, netop fordi det er så nemme at bruge. Så er kikærterne ved at kogge færdig. Og jeg kan lige tjekke en, jeg fisker en op her med en gaffel, og se om jeg kan mase dem, og de er blevet dejligt bløde. Det er så fint, det er. Nu skal lige hælde vandet fra. Man kan faktisk gemme vandet. Der er så meget dejlig stivelse i, at man kan piske det til kyskager, som dem her. Så derfor har jeg sat en skål ned under min sigte, mit dørslag, til lige at opfange vandet, hvis jeg tænker mig at bruge det senere. Lige drypper dem godt af. Så min kikær er der kogt og klar til at bruges i et væld af retter. Man kan virkelig bruge det mange steder. Og der er en masse opskrifter med kikærter derinde på gokook.dk eller i gokook-appen.